Hej alle sammen og velkommen til den her video. I går aftens der sad jeg lidt og tænkte over, hvad kunne man gøre på sådan en dejlig solskinfyldt lørdag som den her. Og jeg stødte på en fiskekalender, hvor der stod alle højsæsoner for alle de fisk, som vi kan fange. Og under marts måned, der stod der, at det var højsæson for en bækørred, hvis jeg udtaler det rigtigt. Og så stillede jeg mig det spørgsmål. Hvad er en bækørred, og hvor kan man overhovedet fange den hen her i Danmark? Så det er det, vi kommer til at gøre i denne video i dag. Vi prøver at finde nogle steder at fange en bækørred på, hvis der overhovedet er nogen. Og lad os se, om vi kommer til at kunne fange noget. Så jeg håber, at I nyder det mad, I spiser, og I nyder den kaffe, I drikker forhåbentlig. Og kom og vær med til denne eventyr. Skål. Så alle sammen, så er vi her jo. Jeg har ingen idé, hvordan det kommer til at gå alt det her. Jeg var derhjemme og prøvede lige at undersøge lidt om, hvad man kunne fange i marts måned, siden at det er den aktuelle måned, vi er i lige nu. En af de første fisk, der kom op, det var en bækørred. Og så tænkte jeg, hvor kunne man fange sådan en hen? Og så stødte jeg på en sted, der hed Havelse Å. Og det er så her, vi er lige nu. Spørgsmålet er bare, hvordan vi kommer hen til den, og om det overhovedet bliver muligt at kunne gå langs åen, og om vi ikke er på nogens privat grund lige nu. Den der å, den slutter et sted, hvor den kommer ud til havet. Og af det jeg forstod, der er der en meget fin chance for, at man måske godt kunne få fat på nogle ørred. Og Havelse Å var en af de steder, eller tættest på mig, som man kunne fange den ved. Så tænkte jeg, det kunne vi da sagtens prøve, ikke? Jeg har aldrig været her før, og det er altid lige fedt at udforske lidt nogle steder, man aldrig var. Og så udvider man også lige sine fiskespots. Det er altid fedt at udforske. Det her vand, det ser virkelig ikke ørredagtigt ud. Det er ikke gennemsigtigt nok. Men lige der bliver det samlet med havet. Spørgsmålet er, om vi så skal prøve at tage det længere dernede af, eller om vi skal prøve at tage den her retning. Det må vi lige se. Jeg tænker, at vi måske kaster ud her et par gange, bare fordi lige varmer lidt op. Det grej, jeg bruger i dag, det bliver rigtig simpelt. Det er bare det helt almindelige hjul, jeg altid bruger med fluorocarbon-line. Så har jeg taget mine 2 fiskestange med. En af dem, det er bare den, jeg altid bruger. 7-30 gram kastevægt, og den anden, det er en lidt mildere en, som der kun var til, jeg tror det var sådan noget til 7 gram måske. Jeg tænker alligevel, vi rykker meget snart, fordi jeg regner ikke rigtig med, at vi kommer til at skulle fange noget her. Jeg tænker, jeg starter med at fiske med sådan en helt almindelig spinner her. Der fløj den så ind i græsset, som jeg sagde. Nej. Jeg fik den fri. Okay. Jeg skal lige lære at kaste lidt mere sidelands. Det var godt kast. Det er lidt som om, at den her spinner, den er lidt for let. Når vi nu spoler hurtigt ind, så kommer den op på overfladen. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg er glad for det eller ej. Altså vandet, det er alt for mørkt. Der røg den skulle lige i murkanten der.
Nu har vi lige taget nogle par opvarmningskast, men jeg tænker, at det er i hvert fald ikke nu her i det her vand, man kan fange dem. Det, som jeg har været bange for, det er så det sandheden er. Den er omringet med hegn. Jeg ved ikke, om det er nogens privat grund, eller hvad det kan være. Så det er nok ikke en god idé, at vi tager langs den. Jeg tænker, siden vi ikke kan gå langs åen, så må vi tage til Skævinge. Og det ligger cirka 1,5 time væk herfra. Og nede i Skævinge, der var der en lille stykke af åen, hvor der var en hjemmeside fra 2016 eller sådan noget, hvor de skrev, at man højst må beholde 1 ørred per mand. Og det ved jeg ikke, om det stadig er aktuelt eller ej. Men det betyder så, at der må være ørred dernede, siden de skriver, som de gør. Så vi må lige finde ud af det. Jeg tænker, at vi laver os en kop kaffe lige her. Så altså. Nu nyder vi lige udsigten, sidder lidt, drikker noget kaffe. Og bagefter, så tænker jeg, at vi tager ned til Skævinge. Og dernede, der tager vi hen imod Borupvej, tror jeg. Langs den. Og så burde der meget gerne være den samme å, vi var ved i starten. Spørgsmålet er, om det stadig gælder, eller om der overhovedet er mulighed for at fiske der, om det bare ikke er groet til. Men det er jo så meningen bag ved hele den her tur er, at vi tager ned og tjekker det ud og ser, om det er, at man kan fiske der. Så det er det planen er nu. Lad os håbe og krydse fingre for, at vi kommer til at kunne fiske. Og hvem ved, det kan være, at vi måske endda fanger en fisk. Så det bliver spændende at se. Der kom der lige en og hilste. Jeg snikker virkelig lige nu. Vinden er også væk.
nu så de os. Det ser lidt... Det er i hvert fald meget mere synligt nu. Spørgsmålet er, om det er det værd at prøve at tage fiskestangen ud og kaste. Der er sådan nogle traps over det hele. Sådan nogle tråd. Jeg var i hvert fald sådan 4 gange du over dem eller sådan. De er over det hele herude. Så er vi nået civilisationen. Jeg tror aldrig jeg har været i den her del af Skævinge før. For nogen der ikke ved det måske. Jeg har boet i Skævinge i 6 år tror jeg. Jeg har også gået her i folkeskole og alt muligt. Så det er sgu en by der ligger tæt på hjertet, ikke? Ja, den ser i hvert fald ikke særlig fiskeagtig ud. Sidste kast. Se her, den er ikke særlig dyb her. Så den her stige kommer til at føre os det sted, vi skal være. Men lige her har jeg stødt på sådan her kanal. Så det kunne være, vi kunne lige prøve at se om tage en par kast her. Dagens første fisk. Nu går vi ned til der, hvor vi skal være, fordi det ser ikke ud til, at der kommer til at være noget i sådan nogle meget smalle dele af den her å. Men der burde meget gerne være noget i de lidt bredere dele, så det må vi lige udforske. Når det kommer til at fiske ørred, er det at forstå, der kan de godt mærke vibrationerne i jorden, så derfor skal man snige sig til de steder, man gerne vil fiske. Det ser i hvert fald lidt bedre ud. Problemet, når det kommer til ørred, det kan meget godt lide at skulle jage i eller andet. Så hvis man ikke spoler ind hurtigt nok, så kommer de ikke til at kunne gide gå efter det. Men problemet er, hvis man gerne vil kunne, jeg ved ikke om jeg kan se det på kamera, hvis man gerne vil kunne holde den i vandet, så skal man køre ekstremt langsomt. Eller så hopper den sådan her. Men hvis man kører imod strømmen, så ender det med, at man spoler for hurtigt ind. Og det vil man heller ikke have. Fordi så er den overhovedet ikke i vandet til, at de har tid til at kunne gå efter den. Så med enhver fisketur ender vi på 0 fisk og 1 mistet spinner. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg gør forkert. Altså nu fisker vi så det her sted, som der er virkelig ikke særlig godt. Så det kan være, at jeg bare vælger nogle dårlige steder at fiske. Men hvis I ved, om jeg gør noget, hvis I kan se noget, jeg gør forkert, I må meget gerne skrive i kommentarerne, så det er, at jeg kan blive en bedre fisker. Men jeg tænker, lad os stoppe nu
end det er, at jeg ender med at miste hele min grejboks og alle mine spil. Fordi det her, det er virkelig ikke noget, man kan fiske i. Lad os nu sige, at dagen i dag gik måske ikke ligesom planlagt. Men vi fik da oplevet en del. Der kom en masse gode oplevelser ud af det. Vi fik set masser af fine ting, nyde udsigten, nyde naturen. Og tingene kan ikke altid gå som planlagt, ikke? Det var sådan set også meningen, at vi skulle fange en fisk i dag, og det var meningen, at vi ikke skulle miste en spinner, men hvis alt gik som planlagt, så vil det ikke være eventyr længere. Så vil det bare miste pointen, ikke? Det var en god oplevelse. Jeg håber, det har været en god oplevelse for jer, som det også har været for mig. Og selvom vi ikke har fanget nogen fisk, så håber jeg stadig, at det har været spændende at kigge på. Og forhåbentlig næste gang, så går det lidt bedre. Tak for at se med i dag, og forhåbentlig ses vi til det næste eventyr.